Kom, glad. Du skal Stig have det dårligt. Morgen, den stejler. Bare luk røven. Det gør den faktisk ikke. Det gjorde den lige. Hurtigere. Nej, ikke hurtigt. Hvis du gør sådan der, men konstant, så får man det også her dårligt. Så prøv at lukke øjnene. Klar. Jeg griner, hvis du falder dig af. Okay. Ja, okay. Jeg tror godt, han vil af. Ved du? Stop ham, rejs ham op. Armslå. Skred med dig. Stig for helvede. Stig for helvede. Er du okay? Lever du? Lever du? Stig, lever du? Lever du? Okay, nu har jeg noget, vi skal prøve. Hallo, kom glad. Ja, jeg har prøvet, mens du filmer. Fuck, det var sygt. Den anden vej. Nej. For satan. Man, det går Den galt. måde, jeg gjorde det på, den var fucking varm. Fordi det var konstant. Bare rigtig Kom lang så. tid. Og så bare... Nej. For satan. Oj. Når man keder sig på en efterskole. Tand, jeg kan så. Men få. Fuck, det er dejligt, mand. Nej. Sikker. Ja, du bevæger dig bare. Fuck det. Jeg føler, at flyver rundt i rummet. Gør du det? Det føles som om, jeg nærmer mig døren. Gør det bare. Stop ham, rejs ham op. Rejs dig. Fuck, hvor gør det. Ja. Okay, hvorfor gør? Man skal bare ryge sig skæv og så. Ja, det er ligesom jeg gør. Luk fyren. Har du begyndt det derovre? Jeg har glemt telefonen. Tag stolen. Derovre. Nej. Jo. Nej, fuck af. Han kommer. Jeg skal bruge den. Ja, du får den ind Jeg igen. skal nok få den tilbage. Ordentlig kæft. Altså, vi skal prøve noget sjov med dig, kom. Ja, han er så lille, det kommer bare til at flyve. Sæt dig på stolen, så drejer vi dig rundt. Kom så, kom glad. Jeg så sige. Ja, fyld. Fuck. Det går bare meget hurtigere, end det gør med Stig. Fuck, man. I kan jo 2 centimeter, så jeg ikke går ind foran. Så kører vi op igen. Fuck, klar. Hvad gør vi? Fuck, jeg kan ikke.